fucking playing with Paranoia tonight. Leon in Greno. In the Greno. Så kan du movie os. Sygt. Moving knap var the movie button. Se, jeg har brug for den der knob, og Joe har ikke lade mig tage den. Hvordan zoomer man? Film Niels' røvhul. I skal ikke filme Niels' røvhul. Niels, find dit røvhul. Film this guy's asshole. I go now. Get the number. Business mode in the bus. Business mode in the bus. Fucking one hand camera work because I got the coffee. Okay. There's a bros. It is nurse time. Ja, what's up? Hold kæft, så er vi hjemme. Fucking Greno, Niels. Hvor er det b****, mand? Jeg troede, der skulle være pølse på bajer. Niels, jeg bliver nødt til at fucking bippe det der ud, mand. Greno. Et backstage review. Jamen altså, vi kommer ud, og vi har jo alt det her. Det er jo luksus. Fuck, meget chokolade, mand. Der er også Hella Sweets. Mega snoller, Og chips. der er Hella Coffee, tror jeg. De er bare fulde Og te. af alle dem her. Prøv at se. Hvor mange fucking kan coffee har vi? Pavillon og Greno knows what's up. Energy drinks. Hell yeah. De ved, at vi er nogle ghetto fuckers. Jeg lige mangler noget motivation, før vi går på scenen. Ja. Så har vi lige den her også. Don't give up on yourself. You're worth it. Eller if you run into a wall, don't turn around and give up. Figure out how to climb it. Michael Jordan. The working man. Ja, vi er working my ass off. Red wine. Karl, du skal blive så rock, at du skal have en helt rødvin her på scenen. Ja, så skal jeg køre hjem bag. Åh, wow. Aha! Det var New Day, vi har det. Er det ikke hardware? Jo. Hvorfor ikke? Øj, hvordan fanden i helvede? Hvor blev den af? Ja, jeg vil prøve lige at trylle den der væk, den her vinglas. Slap af! Slap af! Hvor fanden i helvede blev den af, mand? Når jeg siger lidt. Han er klar. Hold kæft, han er klar, ham der. Det er bare fucking road, man. Det skal ikke gå. Kurva! Og så andre. Han har det koldt, så han har taget ekstra lag på i dag i en tandledning. I alle sammen, I er velkommen til Horsens. Og i Horsens, der tager man fucking tøj på for at slås. Det er Horsens, der er fucking no bullshit. Så kommer du til mig, så smager der først og stiller spørgsmål efter. Niels, har du tænkt dig at putte det her ind i videoen? Nej. Jo, hvis jeg skal klippe det sammen, så sorterer du i det. Nej. Hvorfor? Slik. Så Niels, er du happy? Hvad så, Karl? Hvad siger vi til Greno i aften? Det var fedt nok. Det var tommel op. Jeg er fucking med det. Fucking death sausage time. Værsgo, der er kasse til dig. Det er sådan noget, folk retter dig på. Det der.